Her har vi en forklaring om blæseinstrument med den lydbølge. Her i vores eksempel kan vi se, at det er det handler om en længebølge. En lydbølge, som der bevæger sig frem og tilbage. Langs med røren. I knudepunkten bevæger sig i luften molekyler sig ikke. Dette er på den tegning herunder illustrerer med en prik i midten, eller den tegning, som der står heroppe. Men spørgerne illustrerer den doble pile, hvis for eksempel vi får dobbelt molekylernes fries bevægelse frem og tilbage. Her i midten, som jeg har sagt det før, den knudepunkten, og lige på hjørnet, vi kan se deres buer. I denne her med enknudepunkten, det hedder jo grundtonen, eller første partialtonen med det åbne rør. Lyde er tryk for forandring med en harmonisk bevægelse, kan vi jo så sige. Så vi har jo anden tone, eller anden partialtone, hvor vi kan se, at der er 2 kødepunkter og 3 buer i en harmonisk bevægelse. Der er også noget med frekvens, og bølgerne bevæger sig i lyden i tonen. En høj frekvens giver en diskantlyd, og en mindre frekvens giver en baslyd.